KAU er præsentationsdage, tager udgangspunkt i specifikke velfærdstemaer og ser nærmere på nye og innovative velfærdsteknologiske løsninger inden for området. Du kan læse mere om KAU, fremtidige præsentationsdage og andre events på kaur.dk. Jeg håber, at I alle sammen har fundet tilbage. Og inden måske Nikolaj hopper på, jeg ved ikke om Nikolaj, er du gået tidligt i seng, eller er du, har du bare forblevet op, fordi at Nikolaj, så vidt jeg kan forstå, er egentlig med fra Boston, og så vidt jeg lige har slået op, så er klokken egentlig 3:15 i din tidszone. Det er rigtigt. Vi er for glade for at have dig med. Fedt, tak skal du have. Ja, tak skal du have. Jeg har altså pludselig fået lidt søvn, og jeg er kommet op igen. Nu skal vi se her, om I ikke kan se min skærm nu. Det tror jeg ikke. Det ser rigtig fint ud, Nikolaj. Ordet er dit. Fantastisk. Tak skal du have. Jamen, tusind tak både for introduktionen, Mikkel, men også til hele centret, fordi vi må få lov til at præsentere, og tak til specielt Søren, fordi som egentlig i første omgang inviterede os til den her dag. Mit navn er som sagt Nikolaj, og jeg kommer fra en virksomhed, som hedder Novalytics, som egentlig er Aarhus-baseret, og vores primære fokus eller formål med den her virksomhed, det er ligesom at bygge bro mellem det, vi kalder den virkelige verden, og så forskningen. Med henblik på simpelthen at have en indflydelse og gøre en forskel for folk. Og uden at det skal være en præsentation af os, så er vi er, hvad kan man sige, datakonsulenter eller datanørder. Vi går op i, hvordan man kan bruge data på automatiske og intelligente måder til at gøre processer nemmere i hverdagen. Og det, vi skal snakke om i dag, det er et af de produkter, som vi har kigget meget på, som hedder Genkend, som er automatisk ansigtsgenkendelse, som lige præcis skal løse eller behjælpe nogle af de problematikker, der er i forhold til, når personer med demens har dørsøgende adfærd og har tendens til at ambulere. Men lige først lige sådan lynhurtigt om os. Vi er en virksomhed, som er startet af tre forskere op fra Aarhus Universitet, som alle sammen har haft udgangspunkt i, eller har kigget meget på statistik. Så det her maskinlæring, som alle snakker om nu til dags. Og man kan sige, nu sagde du det selv, Mikkel, at nu jeg er med fra Boston. Og det er egentlig fordi, jeg nu bor herovre og er forsker, som er tilknyttet på det universitet, der hedder MIT herovre, men bruger så, vi kan sige, at vi er ligesom alle sammen halvt associeret med forskningen, og så halvt med den her virksomhed, hvor vi prøver at få nogle af de ting, som vi forsker i, til at give mening for andre. Og det er faktisk i det hele taget, sådan det startede, at vi kunne godt tænke os at komme ud og så se nogen gøre meget brug af det, som vi sad og beskæftigede os med i vores forskning. Og så kan man jo selvfølgelig spørge om, hvorfor er det så, at det er mig, der er her i dag og får præsenteret det her. Og det er det lige præcis, fordi jeg har sådan lidt jeg er personligt investeret i det her produkt og den her løsning, som jeg gerne vil snakke med om. Og det er faktisk i virkeligheden den historie, den personlige anekdote, som jeg lige vil dele med jer for ligesom at sætte rammerne for det her, før vi kommer til at dykke ned i den case, som allerede er blevet præsenteret. Så grunden til, at vi står her i dag, det er fordi, jeg for et halvt års tid siden, da min kære farmor stadig levede, stod over for nogle problemstillinger, fordi hun var meget dement, og havde som mange andre demente tendens til at være dørsøgende. Og det så resulterede i, det var, at vi som familie fra tid til anden fik et opkald fra det her plejehjem, hvor min kære farmor hun boede. Og så kunne nogle af personalet kunne ligesom fortælle os, at nu var helen altså stukket af igen. Og de var i gang med at prøve at finde hende, men nu skulle vi bare lige vide det. Det var den ene måde, vi kunne få det fortalt på. En anden måde var, at vi kunne få at vide efterfølgende,
Vi vil bare lige oplyse om, Helen har jo ikke været væk i dag, hvis det er, hun fortæller det. Og tredje, eller i det tredje tilfælde, der havde vi nogle gange indtrykket af, at det skete, uden at vi faktisk blev gjort opmærksom på det. Og man kan sige, at hver gang man får person, så bliver det utrolig, at man ved, hvor svær en oplevelse, hvor utryg en oplevelse det må være for lige præcis de personer, der går igennem det her, altså de borgere, der rent faktisk der ambulerer. Og det er jo fordi, man i hvert fald i min farmors tilfælde, når man ambulerer, så er man jo, man, når man er kommet væk fra sin faste omgivelse, så er man jo typisk meget konfus og bange, ved ikke rigtig, hvor man er henne, og hvorfor man er der. Og man kan sige, sidst ende, og det vi alle sammen frygtede for farmoren i det her tilfælde, var jo, at hun kunne komme til skade i trafikken, eller hun måske kunne give op på faktisk at komme hjem og så sætte sig ned på en bænk eller ved et busstoppested, og så ikke kunne finde hjem. Og grunden til, at jeg så er personligt investeret i det her, det var fordi, vi begyndte stille og roligt at kigge ind i, hvilke nogle løsninger der var. Og vi fandt faktisk, at de løsninger, der var, i hvert fald i vores perspektiv, de var i høj grad utilfredsstillende. Så de typiske løsninger, som man støder på i de her forbindelser med personer, som har tendens til at ambulere, det er, at de kan få en eller anden form for GPS-tracker på. Og udfordringen med de her GPS-trackere, det er, at de bygger typisk på batterier, så der er et batteri i dem, typisk som GPS-armbåndsur. Og når det så skal spores 24 timer i døgnet, så aflades det her batteri hurtigt. Og det vil sige, at man skal hele tiden som plejepersonale, eller som pårørende for den skyld, skal man sørge for, at det her bliver skiftet og ladet op. Og det vil man jo gerne have, at det måske bliver ladet op om natten. Men nu havde min farmor tendens til også at gå, når det var nat. Så det var ikke rigtig en særlig god løsning. Og derudover kunne hun ikke rigtig se sig selv med det. Hun havde altid været vant til at se på sit armbåndsur, der var der. Men nu var det lige pludselig en anden ting. Og så blev vi opfordret til enten at gemme det på hendes dægtige inderlomme eller ned omkring anklen. Men det føltes også som om, at det var sådan lidt et indgreb mod hende, for det var egentlig ikke noget, hun rigtig havde lyst til. Og så vil man sige, sådan, de her løsninger her, de koster også noget for den enkelte. Og typisk så koster de op i nærheden af, i hvert fald hvad vi ved af, 500 kroner om måneden for sådan et GPS-ur. Og det er jo ikke altid en folkepension, lige har det så sjovt med at blive udhulet med sådan et beløb hver måned. Og det var faktisk derfor, at jeg ligesom gik til resten af mine partnere i virksomheden og sagde, okay, skal vi ikke prøve at løse det her? Der er ikke nogen af os, der kan løse det demens, desværre, men måske kan vi gennem vores forskning i data og statistik og machine learning, måske kan vi faktisk komme op med en løsning, der kan afhjælpe det her problem. Og det er det, jeg gerne vil præsentere for jer i dag. Og løsningen, den kalder vi genkend, og den løser de her udfordringer ved hjælp af automatisk ansigtsgenkendelse. Men jeg vil snakke meget mere om det, sådan, om det konkrete produkt og den konkrete løsning lidt længere i min præsentation. Men først så vil jeg lige tegne eller kridte banen op og introducere den her person her, som er ligesom det gennemgående tema ved den her præsentationsdag. Jeg har valgt at kalde personen her for Kai. Kai er 71 år og lider af demens. Og de karakteristika, som jeg har læst meget ind i, og som jeg har taget med og bygget herop omkring, det er, at Kai har tendens til at vandre hvileløst rundt på gangene på det plejehjem, hvor han bor på. Og han har så tendens til at være dørsøgende. Altså han går mod døren, og nogle gange så vil han som konsekvens deraf ambulere, simpelthen stikke af for det plejehjem, som han er på, uden at det nødvendigvis er intentionelt. Kai piller ved alting, indtil det går i stykker. Det kan være controlleren til fjernbetjeningen, det kan være hans radio, men det kan også godt være et GPS-ur, som han eventuelt kunne få sat på sit så Kai ofte vågen om natten. Det er faktisk måske i virkeligheden der, han har tendens til at vandre hvileløst rundt, og det kan også være der, han har tendens til at ambulere fra det plejehjem, han bor på. Og man kan sige, alle er jo interesseret i det bedste for Kai.
både Kai selv, men selvfølgelig også det plejepersonale, der bor på det plejehjem, hvor Kai han bor, samt de pårørende. Men hans demens kommer til at udsætte ham for nogle utrygge situationer. Når han ambulerer, altså når han stikker af fra det plejehjem, han bor på, så er det typisk forbundet med, at han når det går op for ham, at han er væk, så bliver han bange og konfus. Han har måske svært ved at finde rundt og kan ikke finde tilbage. Og det kan da være, at han måske har glemt at have sin pung med, hvor han måske har noget ID liggende og nogle penge. Så det vil sige, at selv hvis der kommer nogen og finder ham og spørger ham om hjælp, så kan han måske ikke forklare, måske hvem han er, hvor han er på vej hen. Og hvis der kom en taxichauffør eller lignende, så ville han ikke kunne betale for at komme hjem. Og man kan sige, at det i sig selv er jo dybt tragisk, fordi det sætter ham jo i en situation, som er meget, meget karakteriseret ved ubehag. Og den yderste konsekvens, som alle, tror jeg, alle pårørende kan ikke genkende til, det er jo frygten for, at det, der sker, det er, at Kai i det her tilfælde kommer til at måske gå ud foran en bil eller en cyklist, altså simpelthen I kommer galt afsted i trafikken, eller han måske farer vildt i det nærliggende område, måske hvis man er op til, hvis plejehjemmet ligger tæt på en skov eller noget villakvarter eller et eller andet, og så måske på et tidspunkt opgiver faktisk at finde hjem, og så bare sætter sig på en bænk, eller sætter sig på et busstop et sted og bliver kold og så videre. Det er jo noget, man virkelig vil gå rigtig langt for at undgå. Men de nuværende løsninger, som jeg var lidt inde på i introduktionen, de er i hvert fald i vores perspektiv ikke rigtig tilstrækkelige til at hjælpe Kai i den her situation. Den typiske løsning er, at man har en eller anden form for GPS-tracker på. Det er typisk et armbåndsur. Men igen, når den her GPS-tracker, den prøver at fange et signal 24 timer i døgnet, så vil de her batterier bare blive afladt ret hurtigt. Og det skaber jo en logistisk udfordring, fordi enten så skal plejepersonalet, eller også så skal de pårørende sørge for, at de her batterier de bliver ladt op med ret ofte og med jævne mellemrum. Og det er klart, at man ens første løsning vil jo være at lade dem op om natten, men når Kai i det her tilfælde lige præcis har tendens til faktisk at være vågen om natten og måske endda ambulere om natten, så er det klart, så sikrer den løsning i hvert fald ikke Kai mod de risici, der er forbundet ved at ambulere. Og når man så kigger på de her GPS-armbånd, nu har jeg lige fundet et billede af det her, her på venstre siden, så er det jo lidt det ligner jo lidt et fremmed objekt. Så jeg kan godt forstå, hvorfor man synes, det er lidt mærkeligt at have det her ur på. Og det gør jo, at man sidder og piller i det, og man måske endda tager det af, og så gemmer det et eller andet sted. Og man kan jo godt som personale på et plejehjem, eller som pårørende, kan man jo godt prøve at gemme det lidt. Man kan godt prøve at stikke det ind i jakken, sætte det om anklen og så videre, men det tror jeg i den her situation, jeg i hvert fald vil argumentere for, det er måske lidt et indgreb, og i virkeligheden måske lidt mod ens vilje, og så går man lidt på kompromis med borgerens integritet. Og derudover så kan man sige, at de her GPS-signaler, selvom de er blevet meget mere præcise med årene, så er de stadigvæk upræcise i den forstand, at der er en vis fejlmarken. Og typisk så bliver det først registreret, at man er væk fra et plejehjem, når man er omkring 15 eller faktisk 20 meter uden for plejehjemmets dør. Og for dem, der har prøvet at arbejde på et plejehjem, eller som måske stadig gør det, så ved man, at det kan godt være simpelthen for lang tid. Så hvis en person er 15 meter væk, og det ligger i tæt bebygget område, eller ud til noget skov eller noget, så er problemet jo allerede opstået, og så kan det faktisk være svært at løse derfra. En løsning er selvfølgelig, at man på et enkelt plejehjem hyrer mere personale. Og man kan sige, at det er jo først og fremmest dyrt, selvom det nok er en løsning, som alle godt kunne tænke, så er det i hvert fald en meget dyr løsning. Men er det virkelig også kerneydelse, at man skal gå hele tiden og holde øje og monitorere, hvor er Kai henne, og er han nu inde i stuen, og er han nu ude i opholdsstuen, og hvor er han henne? Det,
det er klart, at borgeren ønsker jo ikke at have indtryk af, at der er nogen, der kigger ind gennem ruden og ser, hvor vedkommende er, eller lige går ind og hele tiden får tjekket op på det. Og derudover så er der en række logistiske udfordringer i det, fordi hele det her med at have manuelt opsyn, det vil bare fejle med tiden, fordi personalet jo på et tidspunkt vil være sådan, har du tjekket Kai, eller har du tjekket Kai? Og så er man på vej ned til Kai, men man bliver bippet med en akut situation et andet sted. Og det vil alt andet lige bare stadig føre til ambulering, i hvert fald i et vist omfang. Man kan selvfølgelig forestille sig en situation, hvor i forhold til det med batterierne til de her GPS-trackere, så køber man bare som pleje, eller måske endda som enkeltbruger, en masse af de her GPS-trackere, og så kan man hele tiden skifte ud, som man har i det brug. Og man kan også godt gå med den her løsning med at ansætte mere personale. Men man kan sige, hver især, så tror jeg måske ikke på, at løsningerne de kan løse omfanget af problematikken omkring ambulering. Og specielt ikke, hvis man så tager ind i sin betragtning, at de fleste plejehjem, de jo står for et budget, så man har simpelthen ikke råd til både at gøre det ene og gøre det andet på samme tid. Og det vil i hvert fald i vores perspektiv unægteligt føre til fire forskellige sådan konsekvenser, som jeg lige vil prøve at drible ned og forklare. For det første, så fører det jo til øget utryghed, som vi allerede har snakket om. Fordi de demente borgere og Kai i det her tilfælde, når han ambulerer, de føler ubehag. Og det er jo i værste tilfælde, at man kommer til at udsætte sig selv for uoprettelig skade, ved for eksempel at komme galt afsted i trafikken. Og derudover så er de pårørende selvfølgelig utrygge, fordi det er ikke så sjovt at modtage det her opkald med, at nu er ens mor eller bedstemor eller oldemor, nu hun eller han igen. Og de alternative løsninger, der er, de er ikke der, hvor de bør være, i hvert fald ikke i min optik. For det andet så efterlader man jo også en vis frustration blandt personalet, fordi det er... Når man lige pludselig finder ud af, at der er en person, der er stukket af fra plejehjemmet, så bliver man bliver jo på samme måde grebet af en eller anden frygt for, hvad nu hvis uheldet er ude. Og derudover så er der en række praktiske problemstillinger forbundet med det her. Der er en række ekstra opgaver, fordi nu skal man have fat i politi, eller man skal have fat i Falck, for ligesom at prøve at lokalisere en eller anden person, og det kan jo være ret svært. Og det efterlader jo alt andet lige personalet med en vis form for magtesløshed, fordi hvad skal man egentlig gøre? Hvad skal man egentlig gøre her? For det tredje, hvis det er noget, der sker ofte, og hvis det er noget, man begynder at høre om, så kan det faktisk føre til en eller anden form for dårligt omdømme af et plejehjem. Og det kan man sige, det er jo skidt, både fordi arbejdsmoralen på plejehjemmet, den i så fald vil blive påvirket. Og det kan jo, man kan sige, føre til en eller anden lavine med, at så får man færre ansøgninger, og så er der færre, der har lyst til at arbejde der, men egentlig også færre borgere, der har lyst til at bosætte sig på det her pågældende plejehjem. Og den yderste konsekvens, det er jo, at det skaber en eller anden form for ulige adgang til plejehjem. Simpelthen fordi, man kan sige, personer med dørsøgende adfærd, de har måske mindre lyst til lige præcis det plejehjem, og de pårørende har specielt mindre lyst til det. Og det gør, at der kommer en eller anden form for ujævn diskrimination på baggrund af demens i det her tilfælde. Og det er jo på ingen måde ønskværdigt. Og det vi så gerne vil i vores virksomhed her, det er, at vi gerne vil løse det her ved virkelig at gå digitalt. Og vi vil gerne gøre det via kunstig intelligens. Som sagt, der er ikke nogen af os, der er læger eller noget, så vi kan desværre ikke gøre noget ved selve demensen. Men det vi ved noget om, det er, hvordan man kan bruge data til at automatisere sådan noget her, og gøre det nemt og effektivt. Og vi tror rent faktisk på, at ved at implementere en løsning, der bygger på genkendelse, så kan man revolutionere hele den måde, som hele den her problematik, den opstår på. Og vi mener faktisk, at man kan gøre det på en effektiv måde, som er skalerbar. Det vil sige, at man på en og samme tid kan fange og kan afhjælpe alle, der måtte have dørsøgende adfærd på et givet plejehjem. Og det behøver ikke at være en dyr løsning. Det behøver ikke at koste op mod 500 kroner per bruger af det her. Det kan gøres meget billigere. Og samtidig så sikrer man, at
man kan tage fat i problemet lige når det opstår. Så lad mig lige prøve at skitsere og blive lidt mere konkret på præcist, hvad er det løsningen er. Så til det, så har jeg haft gang i skitseblokken her, og har lige prøvet at illustrere en typisk anvendelse af det for Kai i det her tilfælde. Så på højre siden af billedet her, der har jeg tegnet en lille udgang. Og det man kan se her, det er et lille webkamera, som skal stå for ansigtsgenkendelse. Den her lille røde lampe, det betyder altså lige nu, at det er slukket. Og så er der eventuelt en lille højtaler sat til på væggen her. Og den situation, man skal forestille sig, det er følgende. Kai, han nærmer sig udgangen, så der er ligesom potentiale for, at Kai nu er i gang med at stikke af fra det her plejehjem. Så han går tættere og tættere på udgangen, og på et tidspunkt, så kommer han inden for en radius, hvor det her kamera, som vi har sat op og som kører med vores software, det nu tænder. Og kameraet begynder så nu at filme, og begynder så at dybest set at scanne efter ansigter. Jeg simpelthen prøve at få ud af et billede, hvor er der et ansigt, og hvis ansigt er det. Når den så har lokaliseret et ansigt, så matcher den det op, så processerer den det ansigt, og matcher det op mod en liste, simpelthen en kartotek af for eksempel de borgere, som der bor på det her plejehjem, hvor man har flaget ud for dem, at de har tendens til dørsøgende adfærd. Og det her system her vil så genkende, at nu er det Kai, som er på vej mod udgangen. Og når han så er indenfor, når han er meget tæt på udgangen, så kan man ligesom sætte det næste trin i gang. Og det er, at der så vil blive afspillet en lyd, og den kan man målrette fuldstændig specifikt for Kai. Det kan være, at man har indtalt en fra Kais barnebarn eller fra en anden pårørende, som siger, hey Kai, kan du ikke lige vente et øjeblik? Kan du ikke lige sætte dig her? Og så kommer der en og vil gerne lige snakke med dig. Så systemet kan ligesom tale fuldstændig specifikt til Kai, fordi systemet ser det Kai, og afspiller så en besked i det her tilfælde. Og samtidig med det så bagvedliggende, så vil vagttelefonen på det her plejehjem vil så få besked, enten både en sms-besked, men vil også blive ringet op, hvor vagthaverne så vil få at vide, nu er Kai på vej ud fra udgang B. Er du ikke lige sød at gå over og kigge til det? Så det er ligesom produktets kerne. Og lidt senere, der vil jeg snakke om præcis, hvordan vi forestiller os, at det skal sættes op på de enkelte plejehjem. Men det er ligesom systemet i dets helhed. Lad os prøve at kigge lidt ind i, hvordan er det egentlig, vi tror, at folk vil nyde fordele af det her. Jeg tror, at alle vil kunne nyde fordele af den her digitalisering, lige fra Kai til plejepersonalet og så til de pårørende. Kai i det her tilfælde behøver ikke at døje med en GPS-tracker, som han sidder ved frokoststuen og altid piller ved, og altid får smidt væk, og altid får smidt ud, og skal i øvrigt betale en ny, fordi nu har han kommet til at udlægge den her. Og Kai kan også gå i seng velvidende, at hvis han vågner, eller hvis han ambulerer, så gør det ikke noget i den forstand, at det vil der stadig blive taget hånd om. Det er ligegyldigt, at GPS-trackeren den ligger over hjørnet og bliver ladet op. Der vil stadig blive taget hånd om det her. Personalet kan i høj grad blive fri for det her logistiske bøvl, der er med, hver gang der kommer en borger, så skal vi finde ud af, er det en med dørsøgende adfærd, og vi skal have bestilt en GPS-tracker hjem, og vi skal have sat det op. Og personalet bliver også fri for at skulle lade de her GPS-tracker op i tide og utide, og ligesom tænke det ind i den daglige rutine. Og det frigør noget plads og nogle ressourcer til, at personalet lige præcis kan koncentrere sig om kerneydelsen og være der for borgerne på det her pleje. Og til sidst er der jo de pårørende, som jo bliver fri for det opkald, jeg beskrev tidligere. Altså fri for det her med, at lige pludselig så ringer de ned fra plejehjemmet. Og lige så snart man ser, at det er nummeret ned fra plejehjemmet, så ved man godt, okay, nu kan det være, at Kai eller farmor, eller hvem det nu er stukket af fra plejehjemmet. Men det problemet, eller løsningen her, den skulle jo gerne gøre pårørende fri for dem. Så sådan helt, hvad kan man sige, nogle sådan
fuldstændig håndgribelige konsekvenser af det her, det er, at man bliver ikke tvunget til at bruge sådan en GPS-tracker. Man bliver ikke tvunget til at have et eller andet objekt siddende på sig. Og det mener vi i hvert fald, at det, så bevarer man en eller anden form for integritet, fordi man, altså, man bevarer borgerens integritet, fordi der ikke er behov for, at der er noget af personalet eller nogen af de pårørende, der gemmer de her forskellige trackere, og sætter dem fast på kroppen et eller andet. Så. Man kan sige, der er ikke, nu har jeg skrevet her, der er ikke noget behov for opladning, men helt generelt, så er der ikke nogen behov for at tænke den her logistik ind med at få sat hele de her tracker op, og sådan fra dag til dag få det til at fungere. Fordi det her, det kan egentlig køres fuldstændig automatisk, og det kan egentlig skaleres op til fuldstændig så mange, som det nu måtte være, som man er interesseret i at få besked til, hvis de forlader pleje. Så på den måde er det sådan en bekvem løsning. Og til syvende og sidste, og det vigtigste, det er jo, at som vi har snakket om, så det her, det skulle gerne skabe flere færre bekymringer. Fordi lige præcis når problemet opstår, så får man besked om det. Så lige præcis når personer med demens er på vej ud af døren, så får man besked om det. Og ikke først, når man går ind på stuen for at sige hej til dem, man kan se, at de er der faktisk ikke længere. I forhold til det konkrete setup, så vil jeg lige prøve at gå trinene lidt igennem med, hvad det er, der egentlig skal ske, før det plejehjem kan bruge den her løsning. Det første trin, det er, at der skal opsættes kameraer ved hver udgang. I typisk plejehjem har i hvert fald minimum 2 udgange, har man måske 3, 4, 5 udgange. Og der skal så sætte sådan et lille kamera op ved hver udgang, så det skal sådan ligesom placeres strategisk, sådan at det på en eller anden måde ser forfra, når personer er på vej hen mod døren. Og det kamera, det opsættes jo så med den software, som vi i virksomheden har siddet og udviklet. Og alternativt, så hvis man har kameraer på et plejehjem, det er der faktisk allerede nogen plejehjem, der har, så kan man koble den her software op på det. Det er ikke noget problem. Og så er der ligesom en computer, der skal sættes op et eller andet sted lokalt på plejehjemmet. Og det er fordi, der er nogle beregninger, der skal foretages her. Der er simpelthen en algoritme, der skal køre og stå for det her ansigtsgenkendelse. Skal jo så kobles, eller det skal så få adgang til et eller andet kartotek, eller demensliste, eller hvad man nu skal kalde det, hvor der ligesom er profilbilleder af de personer, som man er interesseret i at få besked, hvis det er, at de ambulerer eller stikker af for plejehjemmet. Og man kan sige, nu vil jeg ikke kede jer med sådan de tekniske detaljer, men det nye ud fra sådan det nye i det tekniske, som vi har udviklet, det er, at man kun har behov for at uploade et profilbillede. Så et billede af Kai i det her tilfælde, så vil systemet være i stand til at kunne genkende ham. Mange løsninger, som man bruger i det her med kunstig intelligens, der hører man jo tit om, at det kræver enormt meget træningsdata for at lære hvad man siger, selve algoritmen. Men det har vi ligesom løst på en måde, som kun kræver et bestemt profilbillede, så I skal forstå det lidt som et kartotek af fingeraftryk, som man giver adgang til. Og så er ideen jo så, at når personerne de nærmer sig udgangen, så bliver ansigterne scannet, og så kører hele den her mekanisme, som vi snakkede om. Jeg tror, det er vigtigt at sige her, at variationer i udtryk, det forhindrer faktisk ikke rigtig genkendelse. Altså skift af frisyrer, eller briller, eller skæg, eller hvis man måske har et sjal på, eller et halsterklæde op foran hovedet, det gør faktisk ikke så meget. De her algoritmer er meget, meget robuste over for den type af variationer. Vi har testet det med ansigtsmasker, som man skal bruge nu til dags, og med solbriller, og med kasketter og det hele, og der er ikke de store udfordringer ved det. Og så skal det også lige siges, at den her software, som vi lavede, den kan finindstilles meget, meget specifikt til de behov, man nu måtte have. Det kan være, at der er nogle personer på plejehjemmet, hvor man absolut ikke er interesseret i, at de ambulerer. Det er simpelthen det værste, der kan ske. Og så kan man ligesom indstille, at det her system er specielt følsom over for dem, som i høj grad lægger mærke til dem. Man kan sige, at der er måske andre, hvor man bare er interesseret i, at måske bare få en sms, så nu er vedkommende i øvrigt på vej ud af døren, bare lige til oplysning. Så det kan i høj grad finstilles fuldstændig efter de specifikke behov.
Og så er der hele det her med, at når personer så bliver genkendt af det her system, så får personalet på det enkelte plejehjem, de får så besked. Og vi forestiller os, at den måde, det foregår på, det er, at man både får en sms, og så bliver man ringet op, og der vil systemet så kunne udtale, nu er det, at Kai, han er på vej ud fra udgang B, så man med det samme med, hvem er det, og hvor er det derhen? Og derudover så arbejder vi med den her løsning med, at der kan blive indspillet en specifik lyd til den enkelte, lige præcis for at bringe noget kendt frem til den demente. Så er det er måske en stemme, han har hørt før, som sagt, det kan være pleje, det kan være ens barnebarn, eller ens pårørende, en andens pårørende, eller det kan også være ens yndlings ansat på plejehjemmet, hvis der findes sådan en ting. Og for at opsummere de fire trin, så er det jo, så håber vi med det her, at det bliver sådan en effektiv og bekvem måde at undgå ambulering på. Der vil nok komme nogle spørgsmål til, hvordan det ser ud i forhold til den danske lovgivning og GDPR-lovgivningen. Og vi er lige nu i kontakt med Bækbroen, advokatkontoret Bækbroen, hvor der sidder en af de førende juridiske eksperter, som faktisk har skrevet PhD om lige præcis om ansigtsgenkendelse. Så vi føler, at hun er på hjemmebane, når vi sparer med hende om det her. Og der er ligesom fem faktorer, som helt overordnet set skal være overholdt, for at det her system kan tages i brug. Og jeg vil ikke kede jer med detaljerne, men jeg vil lige gå dem igennem, så man får en fornemmelse af, hvad der skal til for, at det her det kan sættes i søen. Så det første, det er, at det her system her må kun bruges, når den korrekte foranledning findes. Så det vil sige, at kameraet må for eksempel ikke pege ud på offentlig vej, hvor der kan komme alle mulige mennesker forbi. Det skal ligesom være inde på plejehjemmet. Og det skal også først aktiveres, når det er folk, de ligesom kommer tæt på. Derudover så skal selve maskineriet, så selve algoritmen, som vi har udviklet, den skal køre på et lokalt og lukket netværk. Og det må altså ikke blive sendt op i skyen, som man ellers hurtigt kunne forestille sig. Det må det altså ikke. Det skal alt sammen foregå lokalt, så man er sikker, at der ikke er noget billedmateriale eller noget, der lige pludselig forsvinder ud og som kommer ud på nettet. Det sker altså ikke. Og så er det kun autoriseret personale, der har adgang til systemet, og de skal i øvrigt også i en vis grad oplæres i det, og de skal bruge tofaktor godkendelse, når de logger ind. Så det vil sige, hvis jeg for eksempel kommer på et plejehjem og besøger en, så har jeg altså ikke mulighed for at logge ind og så lige pludselig at bruge den her software. Det er ligesom ansatte, der er på plejehjemmet, og som også har fået generelt træning i, hvad vil det sige, at noget er GDPR-forældet. Generelt er der krav om, at data, altså videomateriale på genkendte personer, det skal slettes efter 30 dage. Vi har vurderet, at der ikke rigtig er behov for overhovedet at gemme det. Så i løsningens nuværende stand, der bliver der overhovedet ikke lavet noget materiale. Så der er overhovedet ikke noget, video eller billeder eller noget, der bliver lavet. Altså kun det her kartotek, hvor man har profilbillederne. Men selve videoen, det er der ikke. Det er der simpelthen ikke noget med. Hvis man måtte have et ønske om, at det måske var der i et par dage, hvis man har et eller andet ønske om det, så kan det sagtens implementeres, men det er ikke det, vi har gået med på nuværende tidspunkt. Og til syvende og sidst, så er der et krav om, at der skal være information tilgængelig, både på en eller anden form for hjemmeside, så det kunne være enten den kommunale hjemmeside, eller hvis der er en hjemmeside specifikt til det enkelte plejehjem. Og så skal der være et skilt eller anden information på plejehjem om, at der bliver foretaget automatisk ansigtsgenkendelse. Normalt, når jeg fortæller om det her, så plejer jeg at vise en live demonstration af det. Den har jeg ikke taget med i dag, men jeg vil alligevel lige skitsere, hvad det bagvedlæggende program, hvordan det ser ud, og hvordan interfacet ser ud. Det er klart, man vil ikke skulle sidde og kigge på sådan et interface, i det daglige på et plejehjem, så ryger pointen ligesom lidt med det, men jeg vil lige illustrere for hvordan det virker. Så der er ligesom, man forestiller sig ligesom, at der er et eller andet videofeed, og i det her tilfælde, der er det mig, der sidder på mit kontor. Og så har man så adgang til det her kartotek af billeder,
Og her der er der så et her eksempel, bare lige fire billeder, som man kigger op mod. Og det er så mig selv her øverst, og så er det så min gode kollega Rasmus, og så to skuespillere, som jeg har taget med her, bare for at demonstrere det. Og det, der så sker, det er rent teknisk, når algoritmen kører, så scanner den efter ansigter og leder efter ansigter. Det gør den faktisk vitterligt ved at tegne sådan små firkanter her, som den røde firkant, jeg har illustreret her. Så den rammer ligesom ansigtet ind, og så er det faktisk lige præcis det der ansigt, der bliver matchet op mod de billeder, der er i kartoteket. Og så beregner den en eller anden sandsynlighed for, hvor sandsynligt er det, at det her, der er et match, og altså at personen bliver genkendt. Så i det her tilfælde, der kan vi se, at her, der skruer jeg simpelthen fuldt på, at det der billede, det tager den og fuldt ud og sætter til, at det skal være mig. Og hvis det var et lidt mere sløret billede, så vil den her bar her, den vil ikke blive fyldt helt ud. Og der har vi har så sat en grænse her for, hvornår den genkender en, og den kan man så finstille fuldstændig til ens behov. Så det er ligesom kernen af det stykke software, som vi har udviklet. Så vi skal prøve at opsummere den lille smule, så vores løsning genkendt her. Den i hvert fald delvis fjerner det behov, der er for GPS-tracker, som vi i hvert fald i mange henseender, som der også blev konkluderet i en rapport fra 2014, der hed GPS, ven eller fjende, så er de her GPS-tracker i høj grad blot til scene for borgerne, netop fordi det kan føles som et indgreb at få dem på, og der er en masse logistiske udfordringer med at bruge dem fra dag til dag. Derudover så forhindrer genkendt ambulering i den forstand, at lige præcis når det opstår, det er faktisk en lille smule før hele det her, det ud, det her, det, hele, der, hele den her problematik, den opstår, så bliver borgere, det bliver meget, meget præcist identificeret, og man giver ligesom besked til personalet, så man kan ligesom takle problemet allerede når det er i gang med at opstå, og ikke allerede når man, eller ikke først når man finder ud af, at personen. Og dermed så kan det gøres på, man kan sige, på en billigere måde end det her med, at den enkelte skal til at betale 500 kroner hver måned. Og det frigør jo noget personale til andre kerneopgaver, men ikke fordi de ikke skal nøje. Og der hvor vi er i fasen lige nu, det er, at vi har faktisk udviklet produktet, og det kører ind. Og nu, man kan sige, detaljerne og finesserne og så videre er stadig noget, vi arbejder på. Men vi har det faktisk udviklet sådan, at vi kan udrulle det. Så lige nu er vi i gang med at lede efter plejehjem, eller vi skal til at lede efter plejehjem, der har lyst til at testkøre det her for os og samarbejde med os, så vi ligesom kan skræddersy de enkelte dele, så vi får den bedst mulige produkt til at løse problematikken omkring ambulering, ved automatisk ansigtsgenkendelse. Det tror jeg var det jeg havde, og så er jeg meget, meget villig til at svare på spørgsmål, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål. Og ellers så vil jeg meget gerne dele min kontaktinfo. Det ved jeg ikke, om du, Mikkel, måske har mulighed for. Jo, det kan vi sagtens finde ud af, Nikolaj. Og der er faktisk kommet en del spørgsmål og kommentarer ind. Vi er lidt ved at nå enden på den tid, du har fået afsat, men lad os prøve at dykke ned i dem. Jeg har lovet at tage dem kronologisk, så jeg vil altså at holde det og starte fra toppen af. Der er en kommentar, at Michelle skriver, jeg tror ikke, løsningen kan erstatte GPS'er, som du også lidt var inde på. Og hun skriver, at der er borgere, som meget ihærdigt forsøger at gå for plejehjemmet, og dem er der behov for at kunne finde, for eksempel via GPS. Altså, jeg tænker også, den Michelle er inde på, at nogle af de her borgere, hvor de måske er ekstra ihærdige, og hvis de også har en vis mobilitet og gerne vil fra plejehjemmet, hvordan svarer jeres løsning på den sådan en problemstilling? Ja, altså jeg tror det er rigtigt nok, at der er nogle situationer, hvor det ikke skal ses som en en-til-en erstatning for det, men måske mere et supplement, som ligesom gør en opmærksom på det allerede inden, hvad kan man sige, problemet det opstår. Så jeg er faktisk enig i den betragtning, at det kan være, at hvis man ligesom vurderer, at der ikke er ressourcer nok til at ligesom at håndtere det, eller ligesom at rykke på det hver gang, at vagttelefonen ringer, og der er en, der er på vej ud mod døren,
hvis man ikke har det, og man ligesom er i erkendelse af, det vil ske, og der er nogle personer, som, hvor vi virkelig har behov for, at vi ved, hvor det er, så tror jeg stadigvæk, at man kan gå med, man kan have den anden løsning. Og i den situation, der tror jeg, at det skal mere ses som sådan komplementære produkter frem for deciderede substitutter. Ja, jeg kan se, der kommer faktisk en del spørgsmål ind, og det er jo selvfølgelig også måske sådan et, du var også lidt inde på det her med GDPR-reglerne, det kan jo være lidt svært felt, og du snakkede om noget af det, og det var egentlig inden det spørgsmål kom frem, kan man sige. Men der er lige specifikt til, skal borgerne give samtykke til det her? Har I undersøgt det? Så vores, man kan sige sådan, vores, det var vores første opfattelse, men vi er faktisk blevet klogere på det, og fordi det er helt nyt ansigtsgenkendelse. Det eneste sted, det er taget i brug lige nu i Danmark, det er faktisk på Brøndby Stadion, for at undgå, at hooligans kommer ind på stadion, altså der har en eller anden voldelig historik. Og der har man i hvert fald ikke samtykke fra hver enkelt person. Så vores advokat, der kigger på det her, mener ikke, at der er behov for hver enkelt af det, selvom det faktisk også var det, vi startede med at tro. Men det skal siges, det er helt vildt nyt. Det er nyt ansigtsgenkendelse, og jeg tror stadig, der er noget lovgivningsmæssigt, der mangler at blive. Der er stadig nogle spørgsmål, vi mangler at få svar på der. Men første indskydelse, nej, så var det ikke sådan. Men jeg kan ikke sige, at det er endeligt. Jeg tror, du er muted, Mikkel. Jeg klæder. Tak for den, Nicolaj. Jeg vil lige tillade mig at tage et sidste spørgsmål, selvom vi er gået lidt over tid. Og det er egentlig Pia, der spørger. De fleste kender jo nok ansigtsgenkendelse måske fra deres telefon, hvor de kan ligesom åbne den. Og Pia skriver det her med, om hvis hun har briller på, så virker det ikke. Altså, I kan simpelthen garantere, at er det en anden form for ansigtsgenkendelse, I bruger så? I og med, at det lyder som om på dig, at den kan for eksempel, hvis man har en ansigtsmaske på, stadigvæk genkende. Vi har testet det rigtig meget. Og med alle mulige, som sagt, variationer med både med altså briller, men også altså solbriller og ansigtsmaske osv. Det er klart, hvis man har alt på samme tid, så det kun er øjnene, man kan se, så begynder det selvfølgelig at blive svært, så er der ikke meget at gå efter. Men i langt de fleste situationer fra dag til dag, så har vi ikke oplevet problemer med det overhovedet. Så det korte svar er, det føler vi os rigtig, rigtig sikre på. Hvis man sådan skal kigge på præcisionen, hvor du bare har et billede, som du har mit billede nu, og sådan helt standard, hvis der er en, der går hen mod et kamera, så er præcisionen over 99%, så den er sådan vanvittigt høj. Og det er et meget, meget aktivt forskningsområde her. Der er rigtig mange, der kigger på det. Så det er sådan et højoptimeret område. Så løsningerne, de er rigtig gode. Der er meget, meget stor præcision ved det. Og jeg er selv en lille smule... Jeg er nærmest lidt skræmt, vil jeg sige. Eller sådan, jeg blev meget overrasket over, hvor godt det egentlig fungerede. Fordi hvis man kommer lidt for højre, og kameraet bare lige ser ind... Altså, der er meget, meget god grobund for det, og det kommer bare med det rigtige. Så ja, jeg er også selv imponeret over, hvor høj pression der egentlig er. Ja, tak for det, Nicolaj. Jeg vil forsøge at sætte dine kontaktoplysninger ned i chatten også. Hvis du lige har tid, må du også gerne prøve at besvare nogle af de sådan spørgsmål, vi ikke lige nåede igennem her, fordi jeg bliver nødt til at trille, hvad skal man sige, programmet videre, men tusind tak for dit oplæg. Jeg synes, det var rigtig interessant og kan vide, om vi kommer til at se mere af det i fremtiden. Og endnu en gang, tak fordi jeg måtte. Jeg vil give mig til at svare folk på chatten. Jo, tak for det.